Vi bruger el til alt muligt i vores hverdag. Når du tænder for lyset, koger vand til kaffe, streamer på Netflix, og prisen, den bliver højere og højere. Så jo, det er noget, jeg frygter meget for faktisk. Men hvorfor skal vi lige pludselig betale så meget for de her helt almindelige hverdagsting? Jeg ved ikke særlig meget om det faktisk, så det er det, der bekymrer mig. Det kan virke uoverskueligt, men hæng lige på 2 minutter. Årsagen til din høje elregning skal blandt andet findes i generelt dyr energi, alt for lidt vand og vind, og selvfølgelig situationen i Ukraine. Hovedårsag nummer 1, det er, at gaspriserne er steget kraftigt. Først og fremmest på grund af krigen i Ukraine, og da Putin sender mindre gas tilbage til Europa. Det presser priserne voldsomt. Det har direkte indvirkning på elpriserne, fordi en del kraftværker i Danmark og Europa bruger netop gas til at lave elektricitet. Og når gassen stiger, ja, så selv sagt, når man bruger den til at producere el, så stiger elprisen også. Det afspejler sig også i priserne på andre former for energi. Og så er der det der med den manglende vind og vand. Vi producerer en hel del vindkraft, som giver os vores el i lange perioder af året. I midlertid har der ikke været så meget vind, som vi kunne ønske os, så de sidste 6 måneder har vi været udfordret på at kunne producere vind nok. Lige på det område plejer vi egentlig at have en ret god nødløsning. Når der så ikke er vind, så plejer vi at kigge over mod nordmændene. De har en elproduktion ved hjælp af vandkraft. Der er bare et problem. Der har simpelthen ikke været nok vand. Så dermed presses priserne også op. Alt det her gør, at elpriserne er skudt fuldstændig i vejret. Jeg er spændt på, om det er noget, man lige pludselig kan mærke. Og ja, det kommer vi nok til. For selvom elpriserne svinger, ligger det generelle niveau bare højere. Ifølge TV2 kostede 3 timers gaming for eksempel lige knap 1,5 kr. I 2021. Nu koster det næsten 4. Og hvor du for et år siden skulle give omkring 2 kr. For en opvask, nærmer det sig i dag 5,5. Sådan en elregning på 1.500-2.000 kommer til at gøre nas. Men der er også ting, du selv kan gøre. Lige husk at slukke for lyset. Sådan noget med opvaskemaskinen. Hvilket sådan tidspunkt skal den køre på? Ja, gør alle de der små ting. For eksempel at skifte til sparepærer, fylde opvaskeren helt og slukke for computer og tv, i stedet for at have det på standby. Det er nogle ting, jeg har været dårlig til, i hvert fald førhen. Så det tror jeg sikkert godt, man kunne. Altså, man er nødt til at finde på en eller anden løsning, kan man sige, på et eller andet tidspunkt. Hvis du vil have flere gode råd, så kan du finde dem inde på tv2fyn.dk.